I den her lille video, der vil jeg lige vise dig et lille trick til, hvordan at du kan hjælpe dit tarmsystem på vej, hvis det sådan lige stopper lidt til. Det er nemlig sådan i ansigtsrefleksterapien, der ligger vores tyktarm, den ligger sådan her rundt om munden. Og det er meget enkelt. Prøv at følge med her. Du starter over i den højre side her, lige her på hagen, og så kører du sådan nogle små, bitte træk. Det må gerne være en lille smule dybt, så du kan komme ned. Det kan godt være, at det er sådan lidt rundt og her. Og ned, hen på hagen, og så lige hernede af. Det gør du 3 gange. Der stimulerer du hele vejen rundt her. Og det kan du gøre flere gange om dagen, hvis du har brug for det. Hvis du sådan lige har en periode, hvor det er. Og så skal der nok komme gang i systemet igen. Så husk, start i højre side, slut i venstre side. God fornøjelse.